Velkommen alle sammen til Krølles Gamer-kanal. Det er mig, der er Krølle. Og i dag spiller vi FIFA 15 på min computer. Så det er gratis, og det er lortekvalitet, men det her er mit hold. Som I nok kan se, har jeg en målmand. Så har jeg... Så har jeg en målmand her. Så skal vi lige se på en stats. Det var overhovedet ikke det, jeg ville. Som I nok kan se, her har jeg en målmand. Så går vi herind. Fint nok stats. Skide god. Så har vi en David Luiz herude. Jeg kan overhovedet ikke læse alle navnene på dem. Han er rigtig god også. Han er fra Brasilien. Han spiller for PSG. Skide god stats. Hvordan er det, man sætter stats hen? Så har vi en Kær. Han er også skide god. Han er fra Danmark. Så derfor passer han skide godt sammen med min yndlingsspiller i FIFA. Ej, det er det ikke. Men det her, det er Daniel Lager. Han er fra Vestegnen, Brøndby. Og hvem har vi så her? Så har vi en for Manchester City. Skide god, skyder, skide rigtig godt. Vi kan lige se her. Shoot, rigtig godt. Hans pace er noget langsom. Så har vi en tip for PSG her. Skide god. Han er afrikaner. Nej, det ved jeg ikke, han er. Han er fra Frankrig. Det er også nogle okay stats. Han er okay hurtig. Og så har vi her. This is a man. A man of FIFA. The best player in the world. Næste efter rigtig mange andre. Men alligevel Christian Eriksen ude på en højre venstre kant. Hans stats. Skide hurtigt. Skyder faktisk rigtig godt. Faktisk 80 rigtig mange steder. Så har vi en afrikaner her. Han er heller ikke fra Afrika. Skal vi lige se hvor han er fra. Det er skide godt også det der. Så har vi en til. Han er fra Tottenham. Han er samme hold som Christian Eriksen. Wow. Skide god. Rimelig hurtig. Skyder. Skide godt. Han er faktisk en af mine bedste spillere. Så har vi en angriber. Rigtig god. Skal vi lige finde ud af hvor han er fra. Han er også skide god. Så har vi her konge Atletico Madrid. En af angriberne. Jeg vil gerne have Fernando Torres der. Men det går åbenbart ikke lade sig gøre. Men jeg tænker bare lidt at vi hopper ind i en kamp. Så går man bare ind her i play. Spiller i division 2. Så spiller vi her. Yndlingsholdet vi skal spille imod. Elsker Bayern München. Det er forever det bedste hold i hele verden. Jeg tror vi tager en grøn og en hvid. Det er de andre tror jeg faktisk også. De tager bare en hvid og en blå. Deres tror jeg de er skide fede. Jeg vil gerne have dem. Men lad os bare gå ind i kampen her. Så vender jeg. Og I får sgu bare hele kampen. Det er hurtigt overstået. Skal også lige være lidt at kigge på. Han spiller rigtig godt. Løber rigtig hurtigt. Rigtig hurtigt. Skal vi se om man kan. Nej. Det er fandme en tynd afslutning det der. Fuck. Hvis der er rødt kort der. Okay, det var der ikke. Så gør vi sådan her. Siger det bare. Han kommer desværre lige forbi mig. Det var godt nok at lave det. Så går det fandme hurtigt. Skal vi lige lægge den ud til Eriksen. Eriksen han løber langs op linjen her. Han trækker ud. Han trækker ud. Au, siger jeg bare. Og hvis I gerne vil ansøge mig på Snapchat, så står det nede i beskrivelsen. Så jeg ansøger mig på Instagram. Eller følg mig på Instagram hedder det. Står det også nede i beskrivelsen. Hvor er mine andre spillere? Okay, den skulle bare ud til Eriksen den der, fordi han skal også lige have lov til at skrue. Det nederen er bare ved en computer, når man spiller på den. Så er der ikke nogen finteknap. Så kommer Eriksen. For helvede, Eriksen. Det nederen er bare, at der ikke er nogen finteknap, så man kan ikke skille med dem. Det var slet ikke det, der var meningen. Men fuck, hvordan til...
Nå. I hvert fald, vi får skudt den ud. Det er et vigtigt skud. Vi kan lige se det her igen. Det var så ikke det, jeg ville se. Men det er lige meget. Så gør vi bare sådan her. Løber ned langs kanten her. Tak skal du have, siger jeg bare.